Hej, jeg har fået en mail i brevkassen, der handler om en pudelhund, en pudelblanding på 4 år, som er begyndt at ryste og sitre meget. Og spørgsmålet går på, hvad årsagen kan være, om det kan være noget sygdomsmæssigt. Og det kan det i princippet godt, men der er også nogle hunde og hunderacer, som har en tendens til at gøre det, uden til at sitre og ryste, uden at vi kan forklare helt hvorfor. Min anbefaling er sædvanligvis at få de hunde undersøgt lidt grundigt for at være sikker på, at der ikke er noget. Og hvis ikke vi sådan kan finde tegn på en specifik sygdom, så må vi konkludere, at det til dels er naturligt for den hund. Nogle af de mest almindelige årsager, det er nervøsitet og kulde. Ligesom at vi kan sitre og ryste eller klapre tænder, når vi fryser, så kan hundene også gøre det. Og nervøsitet kan også gøre, at man sådan ryster og sitrer lidt. Og det er der nogle hunde, de har meget let til at være nervøse. Især når jeg ser dem som dyrlæge, så sitrer de jo rigtig mange af dem. Og det er jo til dels naturligt for en unaturlig situation. Udover det, så er der også nogen, der sitrer og ryster, når de er ophidsede, eller sådan lidt op at køre, eller de leger, eller de snuser meget rundt, og synes, at der sker rigtig mange spændende ting, og så kan man se det. Udover kulde, så er det faktisk også hedeslag, eller stærk varme kan give sådan nogle sitrende, eller tics nærmest, og sådan en tendens til måske mere sådan over i krampetag eller krampeslag, og det er typisk også forbundet med andre symptomer, og det er jo sådan, der kan man måske lidt, i de situationer kan man måske lidt lettere afklare, om det er en sygdom eller ej, hvor det ikke er sådan noget, det er ikke noget, en hund har ofte, så og når det kommer sammen med andre symptomer, så er man måske lidt bedre hjulpet. Udover det, så er der så nogle medicinske sygdomme, hjerteproblemer, nyreproblemer og forgiftninger. For eksempel forgiftning med chokolade kan give kramper og tics. Nikotin og koffein og ulovligt importeret sneglegift fra Tyskland kan give alle de her, kan alle sammen give de her symptomer. Lav blodsukker og chok er også forklaringer, men alle de sidste her er typisk forbundet også med andre typer af symptomer og gør nogle hunde rigtig dårlige, så der vil vi sådan typisk være lidt bedre hjulpet med at afklare, hvad der foregår. Det er i hvert fald ikke noget, der sådan kommer og går på fast basis, hvis det er det, du oplever her. Jeg håber, det svarede på de spørgsmål, men har du flere spørgsmål, så sig endelig til. Du kan skrive i kommentarfeltet her under videoen, så skal jeg gøre mit bedste for at svare på dem.